Jeg synes, Claus Holm og Kokkelev, nu er jeg jo 49 og startede som blod og satan. Jeg var en hystade, og dengang jeg havde kokkelever, det fortryder jeg den dag i dag, at jeg behandlede dem som skidt, som jeg gjorde. Jeg var et hysterisk satan. Der var ingenting, der var godt nok, og kokkelever skulle bare slås ihjel. Og det var skidt. Jeg fortryder det. Hver gang jeg udholdt foredrag, så siger jeg undskyld til, hvis der sidder nogle forældre. Fordi kokkelever er noget, man skal behandle med respekt. Kokkelever er grundstammen i vores videre færden. De er vores kulturarvsbærer, de er naturbærer, de er det hele. Og alligevel så har vi, jeg har været med til at sparke rigtig hårdt. Jeg har haft en del kokkelever. Specielt haft en, som gjorde det godt. Han er direktør på Grand Hotel, verdens fedeste fyr. Men han stoppede også, fordi det er jo hysterisk og alt muligt andet. Ikke? Og så, ja. Så kom han tilbage, og så gad jeg ikke ham som elev, men jeg ville gerne have ham, fordi han var dygtig. Ikke? Han var virkelig dygtig, og det er han stadigvæk, og der er han direktør. Han ringede til mig en dag, hvor jeg synes tingene var allersortest, og alle elever efter mig, der var nogen, der skriver på Facebook, ikke? At han var glad for det, jeg havde gjort for ham dengang. Konsekvent, så havde kørt ham op, han er dygtig i dag. Men jeg elsker kokkelev, jeg synes, vi tager mange flere ind, og jeg synes, vi skal rumme dem på en meget mere rummelig facon, end vi gør i dag. Det er helt katastrofalt. Altså i dag er vi gode til at tage til elever ind, ikke? Men vi skal også huske at tage de skæve elever ind, og de vilde elever, og alle de der elever, for det er dem, der kan løfte gastronomien. Vi skal ikke have alle de der boglige, dem skal vi selvfølgelig også ind. Men de der elever, som har kant, og som tør gå til kanten, det er dem, vi skal ind. Og det er kraftigt med dem, der redder dansk gastronomi.